så håber jeg, at I er klar derude. Fordi i det her afsnit skal vi afsted på en rejse, eller nok nærmere et eventyr, som jeg har drømt om, siden jeg var en lille knægt. Som I måske ikke kan fornemme, så er vi kommet en lille bitte smule sydpå. For rent faktisk, så står jeg i Marokko lige nu. Fordi vi deltager i det oprindelige Paris-Dakar-løb fra Nord-Marokko og hele vejen til Dakar med vores 8x8 som servicebil. Oprindeligt, der startede det allerførste Paris-Dakar-løb, som navnet jo rent faktisk antyder, i Paris og gik hele vejen til Dakar tilbage i 70'erne. En ægte langdistance rally i datidens moderne biler og motorcykler. Rallyet udviklede sig meget hurtigt og blev faktisk lynhurtigt verdens mest berømte rally. I 2008 der aflyste man så rallyet fra Paris til Dakar på grund af uroligheder i nogle af de lande, man skulle igennem. Rallyet blev så flyttet til Sydamerika, men beholdt dog navnet Dakar Rally. Og siden 2020 der kører man så rallyet i Saudi-Arabien. Og man har faktisk lige afsluttet den her rally, altså Dakar-rallyen, i Saudi-Arabien. Og den her rally, den er faktisk blevet ret kommerciel. For de rigtige entusiaster, eventyr og fattigrøv som mig, er der dog stadigvæk kun én rigtig Dakar-rally, som går fra Nord-Marokko og hele vejen til Dakar. Og der deltager over 80 motorcykler og rigtig mange biler, og selve ruten er over 6.000 km. Og det er lige præcis den, vi kører med på. Du har været med nede i sanden, eller hvad? Ja, det vil jeg godt. Vi ses. Vejen til Dakar starter for mit vedkommende hjemme i Södertälje, Sverige. Og det første stop på vejen nedover er Scania Ishøj, hvor jeg lige får lavet et service, inden turen så går videre mod Padborg. Den 20-fods container med komplet sideåbning, vi har bag på 8x8'eren, er jo et serviceværksted, som jeg har bygget op gennem de seneste måneder. Og selvfølgelig skal den her container og vores nyindkøbte kære der lige have et logo på. Herefter går det videre. Vi skal hen på tanken. Tankene med diesel skal fyldes op, og derudover så skal vi altså lige have 400 liter AdBlue med, for efter sigende, så kan vi ikke få AdBlue i Afrika. Når man skal ud af EU med en vare, man gerne vil have med ind i EU igen, som vores værksted, så er det vigtigt, at man får lavet et stykke papir på det, og det hedder et carnet de passage. Det her papir det skal stemples ved udrejse, altså ved afgang hjem i Danmark, og ved udrejse i Spanien, ved indrejse i Marokko og i hvert transitland. Så vi starter lige i Padborg. Turen går nu videre mod Holland, for lige præcis i Holland, der har jeg en aftale med en meget spændende person. Jeg håber, I har fulgt med i vores serie, vi lavede i USA i vores 77'er, hvor vi kørte 15.000 km på kryds og tværs af USA. Rent faktisk, så er der en person, som virkelig har inspireret mig rigtig meget til at tage til USA med min lastbil. Fordi han selv var i USA med sin 164'er for mange år siden med både kone og børn, og jeg kan love jer for, han er en inspiration for mig. Jeg skal da love for, at hans hjerte det banker for Scania. Og lige nu, der har han faktisk et rigtig spændende projekt på tegnebrættet, som er en smule inspireret af de amerikanske biler derovre. Og den her bil, den skal stå færdig efter, og jeg er sikker på, at jeg nok får lov til at komme ned og se den her bil, når den er færdig. Og jeg kan love jer for, at det glæder jeg mig rigtig meget til.
i regn og blæst og nattens mulm og mørke går det videre mod Paris, fordi det er her, vi har næste stop. Men inden da, så skal vi selvfølgelig huske de obligatoriske blindvinkelklistermærker igen. Det er jo her i Paris, at Paris-Dakar startede i de gode gamle dage, da man i en Renault 4 kørte hele vejen fra Paris til Dakar. Det er søndag, og vi nyder en tur rundt om Triumfbuen, videre gennem de smalle gader med en masse klassiske biler. Og selvfølgelig så ender vores lille romantiske tur gennem Paris i vores 8x8 ved Eiffeltårnet. Så er der dømt Triumfbuen. Afsted det går fra Paris mod Dakar. Og når nu man er i Paris, så er der jo en ting, der er helt sikkert. Man skal altid forbi selveste Eiffeltårnet. Men vores tid er ikke til pjat. Vi skal videre sydpå. Og så er det, at vi indhenter servicevognen, eller nærmere sagt madvognen, fordi den har til opgave at forsyne alle 200 deltagere på hele rallyet med mad. Er I klar? Ja! Kæft, du ser godt ud, mand. God røv! Og lige præcis den her bil, den skal vi følges med hele vejen ned igennem Europa. Og så er det lige pludselig, at vi kommer på arbejde. Hvad sker der her? Jamen, Gang, siger det. Bang, siger det. Ja. Jeg tror nok, at drengene var rigtig heldige, at det her dæk, der eksploderede, ikke slog hul på tanken. Men skærmen, den røg sig en tur. Vi er rent faktisk i rigtig god tid, fordi færgen den går først om 2 dage. Og lige præcis derfor besøger jeg en god gammel kending hjemme fra Aabenraa, nemlig Kitte, som vi kalder ham, Christian Gregersen, som er i Sydspanien sammen med Magnus, hans søn, på træningslejr sammen med det danske ungdomslandshold. Jeg synes, det er mega inspirerende at se de her unge knægte. Altså, der er små drenge på 12 år, som flyver rundt på den der bane på deres crossmaskiner. Og det er jo lige præcis derfor, vi er stadig på den her tur, fordi vi elsker alt med kubik, hestekræfter og motorcykler selvfølgelig. Og lige præcis motorcykler er der jo rigtig mange af, fordi der er rent faktisk over 80 motorcykler med på det her rally på i alt 6.000 km. Og nogle af etaperne, de er over 600 km lange. Det er fuldstændig sindssygt. Tak til Kitte og Magnus. Vi må videre. Vi ses derhjemme. Vejret er blevet noget bedre hernede, og vegetationen den tyder da også noget på, at vi endelig er kommet sydpå. Der er nogen af jer, der har spurgt, hvor vi skal over med færgen, og vi tager fra Almere i Spanien til Nador, som ligger i den østlige ende af Marokko. Og selve overfarten var 8 timer. I køen til færgen, der møder vi så allerede de første motorcykler og supportsteam i køen her. Og det er jo lige præcis dem, vi skal mødes med 2 timer syd for Nador på søndag. Nå ja, så møder vi faktisk Kasper og Jakob på færgen, som sidder med deres computer og arbejder. Og de her 2 gutter, de er pære dansk, og rent faktisk, så er det dem, der arrangører for The Real Way to Dakar. Overfarten går rimelig smertefri, selvom det blæser ret godt,
Men så går det ellers løs med det afrikanske byråkrati, da vi lander i havnen i Marokko. Det tager os godt og vel 5 timer at komme igennem tollen og få alt tjekket ind i Marokko. Og da vi endelig kommer igennem den her tol, så kører vi kun lige ud af tollen, stiller os ud foran porten sammen med alle de andre racing teams, for nu skal der bare soves. Ganske få timer senere går der så endelig videre, fordi vi har jo rent faktisk 2 herrer fra Scania, som sidder i Nador og venter på os. Så er vi kommet frem til hotellet, og nu skal vi se, om vi kan finde de 2 deltagere, der skal med os hele vejen til Dakar, nemlig Mohammed og René. Og jeg skal da love for, at vi blev klar til at komme ud til selve startområdet, nu hvor vi har fundet de sidste 2 mand. Kunne du tænke dig at følge med os hele vejen til Dakar, så bliv hængende her på kanalen, fordi I skal møde Mohammed, som arbejder hos Scania Ishøj, René fra Scania Horsens, Simon på sin KTM og Lars, han er pissedygtig, jeg lover jer, det bliver vildt. Og så er der forresten også Pia og Ida, 2 danske piger på deres crosser på vej mod Dakar, og dem skal I møde i det næste program. Bliv hængende, vær klar til at få sand i træskoene, og så ses vi snart igen her på kanalen. Like og subscribe. Moine fra Marokko.